Så nu tager jeg vaniljeis og putter det i en blender. Hvad har jeg ellers brug for? Ulækker ost. Jeg blander det hele sammen. Meget smukt. Det bliver fint. Sådan en blå farve. Men helt ubehagelig lugt og smag. Jeg hælder det i ismaskinen. Så isen er klar. Hvad skal vi pynte den med? Kendelser vil være perfekte. Ulækkert stof. Jeg lægger det her. Jeg laver den anden. Lækker ting. Jeg tager noget rød is. Okay. Så hvad blander jeg det med? Jeg hader det. Med denne lækre gel. En smule blå. Det skulle blive en dejlig lille farve. Det blev anderledes. Men det er meget sejt. Skønhed. Jeg vil hælde blandingen i denne maskine. Sikke en farve det blev. Og smagen er utrolig. Og vi skal tilføje nogle søde sager som dekorationer. M&M's er lige det rigtige. Perfekt. Jeg sætter det her. Jeg spekulerer på, hvem der får hvilken slags is. Ja, jeg bliver den første, okay? Ja! Nej. Meget anstændigt, ser du? Det vil jeg også have. Vidunderlig is. Meget god. Og vaflen knaser behageligt. Du kommer til at slikke dine fingre. Vidunderligt. Og din tur. Okay. Jeg er single. Adra, jeg vil ikke spise det for noget. Dette er til dig. Ækel is. Jeg bliver syg. Jeg vil ikke. Jeg må hellere blive færdig med det hurtigt. Hvordan gør du det? Ulækkert. Jeg har aldrig spist noget værre. Jeg dør. Det bliver så fedt. Denne vaniljeis er lige tilpas. Det er min idé. Hvad skulle jeg blande det med? Lad os se. Jeg tror, jeg vil tage sennep. Is med sennep. Det bliver noget. En unik smag. Farven vil helt sikkert være smuk, men det smager ulækkert. Jeg spekulerer på, hvem der vil få det. Så, min superkomposition er klar. Det mangler bare at lave is af det. Ja, virkelig. Farven blev meget smuk, men jeg vil dekorere denne is med kattemad. Ægel. Nu sætter jeg det her og laver noget mere lækkert. Lad os gå. Chokoladeis er lige i øjet. Så, vi skal blande det med noget. Jordbærsirup. Ret lækkert. Og mere. Det bliver sødt og appetitligt. Jeg laver jordbær og chokoladesmag. Det smager fantastisk. Moms, det er det, vi har brug for. Jeg vil hælde det i og lave den bedste chokoladeis. Ja. Og nu vil jeg dekorere det med søde, flerfarvede ringe. Smukt og lækkert. Den plads er her. Og hvem vil spise denne lækre ting? Hvem bliver den heldige? Bare interessant. Lad os spille. 1, 2, 3. Jeg har en. Lad os se, hvad jeg har. Det ser godt ud. Nej. Jeg tog fejl. Hvilken slags film er dette? Sikkert mareridt. Smagen er forfærdelig. Spis det. Okay. Alt denne kattemad. Jeg spiser det helt op. Videre. Du er hurtig. Okay. Ja. Jeg fik meget lækker is. Det er chokoladeagtigt. Jeg spiser det nok. Hvilket er, hvad jeg kan lide. Jeg tager vaniljeis. Det er enkelt, og vi har brug for noget andet. Fisk er sådan en ulækker ting. Derfor vil jeg tilføje alt. Jeg har aldrig lavet is med fisk. Og jeg vil også tage broccoli for den bedste effekt. Jeg spekulerer på, hvilken slags infernalsk blanding, der vil komme ud af det. Men hvis man bare ser på det, virker det faktisk ret okay. Men jeg ved, at det smager modbydeligt. Det forbliver for pyntet.
skumfiduser. Lad pigerne tro, det er lækkert. Men det er forfærdeligt. Jeg lægger det i en æske. Så jeg vil også tage noget mere vaniljeis. Og blande det med noget lækkert. Nej. Jeg tror, jeg tager tang. Is med tang vil også få en smuk grøn farve. Jeg hælder det i automaten og laver grøn is. Jeg vil også drysse noget lækkert på. For eksempel disse smukke, søde drys. Det ser utroligt ud, men jeg vil ikke engang sige, hvordan det smager. Alt er klar. Gå ud! Hvad er der? Hvor lækkert! Hvor smukt det er. Nå, vi må prøve. Hvilken ulækker smag. Min gud. Dårligt. Vi skal slippe af med det så hurtigt som muligt. Det var forfærdeligt. Smagen af græs. Nu er vi enig. Hvad venter mig? Så smukt. Med skumfiduser. Lækkert. Nej, jeg tog fejl. Det smager ulækkert. Jeg bliver dårlig. Kom nu, spis. Jeg kan ikke smage fisken. Spis det. Jeg prøver. Det er umuligt at spise. Lad os se, hvad der er herinde. Jeg har fundet ud af det. Jeg tager simpel hvid is, som altid. Og for farve og smag vil jeg tilføje denne rødløg. Mere. Lige hvad vi har brug for. Og jeg vil fylde det hele med Nutella. Sandsynligvis vil smagen af Nutella ikke hjælpe med denne is overhovedet. Fordi det allerede vil være med publikum. Farven blev fantastisk. Men lugten, selvfølgelig. Det er bedre ikke at lugte det. Så, jeg laver is nu. Lila, så lækkert. Og jeg vil dekorere toppen med bjørne. Meget sejt. Men ulækkert som bare pokker. Jeg sætter det her. Hvad ellers kan jeg finde på? Jeg tager regnbues denne gang. Fint. Og jeg vil tilføje en masse af disse kylling i ben. En smule Coca-Cola vil ikke skade. Nu vil jeg tømme hele flasken. Det er bedre. Ja. Denne gang vil jeg også tilføje ketchup for den fulde effekt. Ja. Sikke en ulækker is, der blev til. Forfærdeligt! Jeg vil ikke drikke det. Det eneste, der mangler, er at hælde det i en kæle. Og nu lad os lave is. I den specielle kæle og med lidt drøs på toppen. Hvid drøs med sorte ser godt ud, men smagen er frygtelig. Så piger, prøv det. Du mig. Nu vil jeg se, hvad jeg har. Det ser flot ud, men hvad med smagen? Det er umuligt at spise rædsel. Her, I har ret. Nå, hold fast. Jeg vil sluge dig. Hvad er det? Jeg forstår ikke. Kylling med cola? Nej, dig. Nu er det min tur. Lila med lækre øl. Nej, hvilken forfærdelig is. Vær venlig, jeg... Galt med mit ansigt! Okay. Jeg bliver nødt til at spise det hele. Jeg får det dårligt. Farvel! Så mange ting. Jeg vil bruge vaniljeis som basis. Hvad skal jeg blande det med denne gang? Denne gang vil jeg lave en lækker, sød en med Oreo cookies. Hvad du har brug for. Men jeg vil tilføje nogle nuggets. En interessant smag vil opstå. Jeg vil blande det hele sammen. Det bliver uventet. Farven er blevet flot, men det smager nok ikke særlig godt. Nuggets for sig, men chokolade er fint. Jeg vil drysse det med pommes frites. Jeg kom på et sejt eksperiment. Det er som en ny verden inden for konfekturbranchen. Og jeg vil lave denne is sådan her. Jeg vil tage den med chokolade. Hvor lækkert.
Og jeg vil tilføje lækre jordbær der. Jeg vil hælde alle de jordbær ud, jeg har. Det bliver super. Og jeg tilføjer også disse lækre sushi. Jeg undrer mig over, hvad der vil ske. Som altid skal alt blandes. Farven er meget pæn, Jeg vil ikke prøve det. Flot. Nej. Jeg vil hælde is og pynte den med chokoladestykker. Det ser så appetitligt ud, men selvfølgelig en meget unik lugt. Og det er det. Du kan spise det. Lad os se. Nej, du. Jeg er enig. Det ser lækkert ud. Jeg vil prøve, hvordan det smager. Ja. Nå, jeg kan beslutte. Det er ikke det mest ulækre. Spis 2. Okay, jeg er klar. Jeg vil prøve det nu. Det er chokolade, men det smager lidt mærkeligt. Måske spiser jeg det. Jeg forstod ikke drilleriet, gjorde du? Gjorde jeg? Vi har afsluttet sammen. Fantastisk! Endelig er ved at skabe uendelig chokolade, der aldrig løber tør. Jeg føler, at der virkelig ikke er nok i din skål. Nej, du vil ødelægge alting. Ja, jeg vil ikke! Der er tydeligvis noget galt med chokoladen. Den bevæger sig. Wow, vi har fået en chokoladeeksplosion. Du har chokolade over hele dit ansigt nu. Det er mærkeligt. Selv min iPhone blev brun, ligesom en chokoladebar. Se på det! Det der chokolade, og det er lækkert! Virkelig. Du laver sjov. Lad mig prøve. Det er fantastisk. Se, vi har et mål. Jeg kan ikke gøre det! Jeg har denne scene. Jeg vil vædde på, at en af os har chokolade. Min mursten dufter lækkert, så jeg håber, det er mig. Prøv det! Ja, jeg har fået chokoladen. Jeg behøver ikke noget guld. Nej! Måske har jeg en chokoladebar også. Jeg vil være sikker. Nå, kunne du lide det? Er det chokolade? Nej. Jeg slog alle mine tænder ud, da jeg bed i det. Ja, du har lavet nogen skade. Men bare rolig. Jeg har en plan. Du ved det måske ikke, men jeg har fået nogle tanduddannelser. Åbn munden. Jeg sørger for, at du bliver så god som ny, og jeg vil bruge dit guld til det. Mange tak. Velbekomme. Alt sammen en del af arbejdet. Lad os lukke øjnene denne gang, Alex. Det bliver sjovere sådan. Nå, det var nemt. Nej, jeg vil bestemt ikke have en stærk peber. Jeg håber, Alex vil nyde det. Lad ham klare den ting. Okay, løft dit låg. Jeg har en chokoladepeber. Nej, jeg har en ægte. Det bliver stærkt. Men det vidste du jo allerede. Nå, jeg vil prøve min søde peber. Jeg gætter på, at det betyder, at det er min tur. Det er mærkeligt. Det er slet ikke stærkt. Se, det er fyldt med chokolade. Vent, Barbie, er du sikker på? Han skød os. Vent, Barbie, er du sikker på, at din er okay? Det er en chilipeber. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre her, men jeg tror, noget vand skulle klare det. Det var varmt vand. Det brænder. Jeg er tilbage om lidt. Du er væk. Jeg skal nok klare mig selv. Det hjælp virkelig. Jeg har taget en hel spand mælk med. Luk øjnene. Det vil jeg. Det er allerede fint, Alex. Wow. En poppende. Sejt. Disse er gode til stresslindring. Enig. De er de bedste. Synes du ikke, det er mærkeligt, at de begge er ægte? De burde være lavet af chokolade, ikke? Jeg prøvede min. Den er ikke spiselig. Se, der er tegnet et spørgsmålstegn på den. Interessant. Der er også en på min. Lad os skubbe ham. Det er det, jeg taler om. Jeg har et legetøj om min chokoladecola. Den er fyldt med mere af det gode. Dette er en drink. Mælk, min favorit.
Jeg tror, jeg kan kombinere min chokolade og min Pop-It. Dette er den perfekte form, hvor jeg kan hælde min chokolade og få en sidebar af det. Der er bare én ting mere, jeg har brug for. Færdig og klar. Hvilken fantastisk chokoladepop det er. Lad mig i det mindste prøve en bid. Det kommer ikke til at ske, HR. Du skal bare sidde der og prøve ikke at blive for misundelig. Du er så ond. Selvom, hvorfor sidder jeg bare her? Jeg har også cola, og den kan lige så let hældes i min bager. Jeg skal bare sørge for at følge de samme trin, som Du vil ikke få noget så sejt, som jeg gjorde. Det gjorde du ondt. Det vil vi se om. Er du færdig? Jeg mente det ikke. Jeg havde bare så travlt med at prøve min lækre Coca-Cola-is. Jeg synes, jeg burde få lov til at smage det. Selvfølgelig, jeg kan dele. Desuden er den ting virkelig klistret. Jeg vil hellere spise din chokolade i stedet. Og da du ikke kan, tager jeg for mig selv. Okay, du har tydeligvis brug for min hjælp. Jeg synes, det var sjovt. Mig også. Fantastisk! En kaktus. Lige hvad jeg havde brug for. Jeg har også en kaktus. Hvor pikket. De ting er virkelig skarpe. Ja. Så må jeg hellere være rigtig forsigtig, når jeg tjekker mine. Godt. Jeg får lov til at spise mine nåle. Lækkert. Dette er slet ikke tårne. Det er små kagebidder. Og jeg er nede til min sidste. Dibs. Poggers. Nu er jeg helt udgået for dem. Men heldigvis har jeg stadig min kaktus. Det er fantastisk. Så er det en brun mere. Min kaktus er ægte, så det bliver ikke nemt. Men måske har jeg en plan. 8 point. For at forhindre nålene i at stikke mig, skal jeg bare barbere dem af. Forsigtig! De er alle lige ved mig. Undskyld. Jeg lader ikke mærke til det. Jeg har en skaldet kaktus foran mig. Men hvorfor bare bide i den, når jeg kan få den lækreste del ud af den? Saften. Jeg har endda en speciel tab til det. Det er forfærdeligt. Jeg vil tage en slurk. Giv mig Gå efter det. Tag det hele. Jeg tror, jeg kunne have fortalt dig, at det var den værste juice, jeg nogensinde har smagt. Hvis du har en rigtig en, For så har en jeg ny en af iPhone. chokolade. Ja, det er 100% chokolade. Se, dette er verdens første bøjelige iPhone. Og den er også spiselig. Ja! Tror du, at din chokolade-iPhone på en eller anden måde er bedre end min? Niks. Okay. Cool er, når du kan bruge din telefon til at få slik til at dukke op. Alt, hvad jeg vil have, kommer til at være på min tallerken. Kan jeg prøve det? Det bliver et nej. Jeg vil have mere for mig selv. Jeg vil ikke spise en kakerlak, Alex. Værsgo. Jeg er virkelig ked af, at jeg sagde nej tidligere. Mange tak, så. Kig på fuglene! Nej! Klart. Sikke et mareridt. Alex, det er på din kappe. Det får vi se. Nej, jeg lader dig ikke spise mig. Gå væk. Det er væk nu. Jeg vil ikke glemme, at det nogensinde skete. Wow, Barbie, se, det der er et rigtig fint kamera. Tag et billede af mig. Okay, du blev virkelig god. Nu tager du et billede af mig. Du har forstået det. Du ser hyldende morsom ud. Sikke et ansigt. Hvad? Vis mig.
Dette er din skyld. Tog et godt billede af dig. Ingen tid til at være ked af det. Jeg har et chokoladekamera. Så du det. Hey. Du forvandlede mine briller til chokolade. Jeg ved det. Vanvittigt. Men jeg spiser dem gerne. Den vil ikke engang lade mig være i fred. God sko, mand. Jeg vil bare lave mine sko om til chokolade. Wow! Jeg har kun én tennissko nu, men det er det hele værd. Må jeg få en lille bid af det? Vær nu sød, vær nu sød, vær nu sød. Okay. Jeg giver dig mit kamera. Nej, intet aftale. Så stjæler jeg dit. Det tør du ikke. Hvad skete der? Det havde jeg ikke set komme, men det virker for mig. Jeg elsker dig. Hvem vidste, at Barbie var så pokkers lækker? Fyrene, jeg vil åbne min ret først. Wow, der er tyggegummi. Hvor fedt. Jeg er glad for. Jeg fik det. Det dufter så godt. Wow. Hvad laver du, Tom? Faktisk bør du vente på alle. Lad os se, hvad der er under mit låg. Wow, der er også noget tyggegummi her. Og jeg fik meget mere end Polly. Det kan jeg godt lide. Må hellere komme af med emballagen med det samme. Hvad laver du, Kate? Den emballage flyver mod os. Jeg er glad for, at du er færdig. Jeg skal bare åbne min. Der er 100. Taxi. Hvordan slipper jeg af med indpakning? Wow, jeg gjorde det! Mor, kan jeg låne nogen Du fra dig? drømmer ikke engang om det, Polly. Polly fik ikke noget. Det er fint. Jeg spiser min egen Og jeg vil dej. prøve det først. Du bliver nødt til at vente til uafsluttet. Lækker. Nu kan jeg lave en boble. Sikke en taber. En episk fiasko. Jeg ved, hvad jeg skal gøre. Jeg skal bare have en håndpumpe. Se dette. Nu vil jeg puste den største boble i verden. Ja, den blev ret flot. Jeg vil sætte den på en pind og beholde den for evigt. Jeg vil også have en boble. Og hvis det ikke er min boble, bliver jeg nødt til at slippe af med den. Undskyld, Polly. Jeg vil huske det senere, Kate. Tag den. Du skal nok få det en dag. Ja, men ikke nu. Jeg har trods alt vigtigere ting at gøre. Jeg skal tygge en masse tyggegummi. Holly, se dette. Jeg tror, vi bliver nødt til at vente længe. Kate er så langsom. Wow, hun laver virkelig en stor boble. Nu kan jeg tage min hævn. Hvad gjorde du, Holly? Det var sådan en god boble. Det var hævnens time. Nej. Jeg har ved et uheld trukket mine øjenbryn ud. Vi skal sætte dem tilbage. De ser normale ud, når alting er gjort. Hold op med at grine. Tom, du har noget til at lave. Jeg er enig med dig denne gang. Det vil tage meget tid og kræfter. Men jeg vil spise alt dette tyggegummi. Jeg troede ikke, det ville være så svært. Jeg sveder allerede, og min kæbe kan næsten ikke... Når det er tid til at lave en boble. Jeg kan gøre det. Tom, stop. Det er for meget. Nej, det springer. Det er som en bombe, der er gået af herinde. Hvordan går det, Tom? Jeg kan ikke bevæge mig. Jeg sidder fast til bordet. Som sædvanligt skal jeg starte. Wow, Skittles. Det her det er endnu bedre end tyggegummi. Lad os se, hvad Kate og jeg fik. Wow. Og jeg har et helt bjerg. Jeg kan ikke engang tælle det hele. Er det dit blik? Hvad? I er så onde. Lige meget. En dag får jeg held, og så vil jeg bestemt ikke dele med jer. Der er kun én pakke slik. Jeg må spise det langsomt for at nyde hvert øjeblik. Når slikken er slut. Sikke en skam. Hvad forventede du? Jeg kunne sidde fast og spise dette i lang tid. Men jeg vil gå hurtigt. Nej! Hvorfor spilde min tid, når der er så meget slik? Wow. Sødt og surt på samme tid. Jeg kan lide dette. Stop! Jeg har fundet på noget.
Tro mig. Planen vil overraske dig. Først skal jeg hælde alt slikket ud. Det kommer til at tage lidt tid, men det vil være det værd. Færdig. Lad mig gå videre. Nu skal jeg arrangere dem efter farve, sådan her. Det er så spændende. Støvler. Jeg er næsten færdig. Se, hvor smukt det bliver. Må jeg få en? Wow, Tom ser ikke ud til at bemærke noget. Jeg stjæler et par mere slik. Jeg er så snu. Jeg forstår ikke, hvor mit slik blev af. Jeg troede, der var mere her. Polly, det er alt sammen din skyld. Lige meget. Jeg er klar til dig nu. Jeg stiller denne musefælde lige her og fylder den med slik, så du ikke bliver mistænksom. Det er tid til mere. Nej, min finger! Hvor kom denne musefælde? Højst sandsynligt ødelagde den. Tom, jeg ved, du har arrangeret det her. Du behøvede ikke spise mit slik. Og jeg har allerede sorteret dem efter farve. Nu kan jeg nyde hver smag separat. Han er så grådig. Alt jeg gjorde, var at tage et par stykker slik. Ligegyldigt, Tom. Du får hævn fra mig nu. Hvor er det, Polly? Jeg ser dette. En kæmpe ventilator. Du kan spille på mit slik. Nå, mit slik er stadig her, og jeg kan ikke vente med at spise det. Start øverst. Lad os se, hvad der er indeni. Se, hvor lækker det ser ud. Der er så mange forskellige smage. Jeg vil smage dem med det samme. Den første pakke er lige her. Det er tid til at åbne resten. Hvad nu, hvis jeg hælder slikken direkte ud på bordet? Måske bliver det lettere. Okay, lad os fortsætte. Jeg har fået styr på det. Det er tydeligt, at dette kommer til at tage lang tid. Vi kunne have tid med vores telefon. Eller lege med. Burgen. Måske skulle vi lave en tommelkrig. Det var det. Jeg kan ikke tage det længere. Min mave er ved at sprænges. Så færdiggør vi det. Ja, selvfølgelig. Jeg kan klare det selv. Hvad laver du? Hvorfor har du så mange tallerkener? Du skal være tålmodig, Tom. Du finder snart ud af det. Men hvordan jeg smukt har lagt slikken frem. Nu skal jeg vande dem med noget Sprite. Og så vil du se et ægte mirakel. Der vil være en regnbue på min tallerken. Det startede. Se! Wow. Hvordan gjorde du det? Det ligner magi. Det ligner en rigtig regnbue. Jeg ser det jo. Og farverne spredte sig smukt den ene efter den anden. Wow. Denne gang vil jeg være først. Hvad pokker er det her? Jeg har aldrig set så lille en portion i Jeg må indrømme, at jeg heller ikke fik meget. Det er i det mindste bedre end Toms. Endelig er heldet på min side. Jeg vidste, det ville ske. Sikke en enorm spand popcorn. Wow. Jeg misunder dig, Polly. Jeg må bare spise min lille fyr og græde. Jeg har et lille trick i ærmet. Hvad laver du, Tom? Jeg tror, han laver noget dumt. Jeg tror, du ikke forstår noget som helst. Selv den mindste ord. Portioner skal spises. At tage min gaffel og kniv. Det er at være ægte aristokrater gør. Det er ikke så nemt at skære, men jeg kan gøre det. Jeg forstår. Tigerson med tvej. Nej, jeg har bare virkelig gode manerer. Når du vælger det. Jeg er ligeglad med manerer. Jeg vil nyde at spise min gaffel, selvom der ikke er meget. Se, hvor klog jeg er. Wow, jeg vidste ikke, at du kunne gøre det. Nå, det ser ud til, at det er det. Nej, der er stadig en tilbage. Super! Den spiser jeg til dessert. Det må vi se. Hvor blev min popcorn af? Tom, hvad laver du? I kan ordne det indbyrdes. Jeg har vigtigere ting at gøre. Jeg skal spise hele dette bjerg af popcorn. Mums. Det er så sødt og sprødt. Jeg har ventet så længe på dette øjeblik. Din held er virkelig stadig det til hovedet, Polly. Jeg kan stadig ikke se alting. Prøv ikke engang at stjæle mit popcorn. Vi giver ikke op på det. At lave en speciel. Lad mig stjæle noget popcorn. Det virker. Tom, er du på den igen? Giv mig min popcorn tilbage lige nu. Det var en genial plan. Super, Tom. Lad os spise. Fang popcornet i munden, Kate. Hvad har du gjort? Dette er skandaløst. Jeg er klar
til at begynde. Mælk og Oreo-kiks ser lækkert ud. Men jeg kan ikke engang se det. Wow, jeg var heldig igen. Hvad ved du om held, Polly? Se på dette. Min portion er bare fantastisk. Jeg er sådan en taber. Pas på. Du kunne få mine småkager til at falde. Det ville være rart. Tro mig, jeg vil nyde denne lille småkage. Ja, disse småkager er så sprøde. Mælken passer perfekt. Hurtigt med dem. Nej, jeg tabte kagen i mit glas. Jeg skal tage den op med det samme, ellers bliver den helt blød. Mine hænder kan ikke... Dernede. Jeg ved det. Nej, jeg skal bare drikke mælken. Så ligger kagen på bunden. Jeg tror, jeg slugte den. Nu er det min tur. Jeg håber, jeg ikke skal fiske mine kager op af glasset. Wow, der er så meget fyld. Jeg elsker det. Det er så cremet. Det er virkelig sprødt. Perfekt kombination. Mine småkager faldt i glasset. Lad os se, hvordan du får det ud denne gang, Polly. Hvad hvis jeg ikke gør noget ved det? Er det ikke fantastisk? Tak for småkagen. Det er hårdt. Nu er jeg helt i farver. Jeg skal tilføje nogle flere småkager. Så vil jeg have lækker chokolade. Næsten færdig. Bare ryste lidt. Wow, hun har virkelig lavet noget lækkert. Nu skal du se. Jeg tvivler slet ikke på min opskrift. Det ser virkelig appetitligt ud. Kan ikke vente med at prøve det. Det ser ud til, at Polly havde ret. Hendes plan virkede. Jeg sagde det jo. Nu se og vær jaloux. Lækkert. Chokolademælk. Og det er cookiesmag. Jeg vil ikke drikke det gennem et sugerør. Jeg vil bælge det hele på én gang. Wow. Det ser ud til, at der kun er én tilbage. Bare rolig. Du behøver ikke vente længe. Jeg ordner det hurtigt. Rør ikke ved det. Jeg har min egen spørg. Alle småkagerne kommer i dette glas mælk. Wow, sikke en kæmpe bunke. Det forventede jeg ikke. Men alle småkagerne er i Bøjer det ikke så. Hun vil ikke lade dig. Velbekomme. Og hvad har du nu gjort? Jeg er dækket af mælk og småkager.